Ja, altså det der med det pinke indenunder, det er jo faktisk det samme som det her. Stadigvæk er det sådan en nutid, altså hvis man skulle lave en, for eksempel det her billede, det er taget fra en westernfilm, hvis man skulle lave det i dag, så blev hård make-up, frisky og så videre, det ville meget muligt være, som vi ser.
Yeah.